Om Frederikke Vilhelm kan vi sige, at hun er 14 år gammel, og Connie er 7 år og efter Robert Thunder og Carol. Frederikke har vundet en NB2-stjerne og en gang en ærespræmie i stilspring på Kongelund. Frederikkes træner er Pilo Busk og Stuart Nielsen. Hun drømmer i fremtiden om en B-rytter og starte i Fontæne. Frederikke er ikke sponsoreret af nogen, men vil rigtig gerne have en sponsor.